og rigtig hjertelig velkommen til Blomsteridéer. I dag vil jeg lige vise jer, hvordan I kan bruge en buket købt i Brugsen, eller i Fakta, eller Netto, eller hvor I har købt den henne, et bundt roser. I stedet for at sætte dem hjem i en vase, så gør jeg simpelthen det, at jeg lige har fundet et flot fad. Og husk på, at et fad er jo det halve dekorationen. Men så har jeg simpelthen valgt at sætte nogle af mine små vaser her på også. Og så har jeg købt det her bund af roser, som jeg lige tager papiret af. Og så gør jeg simpelthen det, at jeg klipper hovederne af. Hurtigt og nemt. Det giver bare en helt anden oplevelse af en dekoration, end hvis de var sat i en vase. Jeg synes, man får mere ud af blomsterne, fordi de står meget længere, end hvis de havde været langstilkede, fordi der er ikke så langt vej, de skal trække vandet. Og så synes jeg faktisk også, det ser smukt ud, i stedet for en tilfældig høj vase med roser i. Nemt og enkelt. Og rigtig flot. Rigtig god fornøjelse.